Hej folkens, nu ved I, hvordan aerob anaerob energiomsætning det fungerer, så nu skal I vide om, hvordan træner vi det. Formålet med aerob anaerob træning er jo selvfølgelig at forbedre den energiproces, som vi træner. Så hvis man træner aerob, så vil vi gerne forbedre den energiproces, der foregår med ild. Og hvis det er anaerob, så er det selvfølgelig den energiproces, der foregår uden ild, altså det her spaltningsprocesser. Hvad skal man træne? Det afhænger af, hvilken sportsgren man dyrker, for hvad formålet er. Husk, at det her det var energikurven i forhold til det energiprocent, vi havde, altså hvor stort energiforbrug havde vi. Og når vi startede, så havde vi den her anaerobe del uden ilt. Så hvis man for eksempel er 100 meter sprinter, så arbejder man jo kun i 10 sekunder, og så skal man kun træne anaerobt i virkeligheden. Det er det eneste, der er nødvendigt. Hvorimod hvis vi løber maraton, som ligger herude, så skal vi træne de aerobe processer, fordi vi skal kunne arbejde langvejt med ilt. Men der er jo også nogle situationer, hvis vi kan se den her 800 meter løb, hvor det cirka er 50-50, altså her på midten, at begge energiprocesser de bidrager, og så skal man jo træne begge dele. Så det afhænger af, hvilken sportsgren man har, og man skal ligesom analysere sportsgrenen. Et eksempel er også fodbold, hvor hvis man analyserer en fodboldkamp, så kan man se, at vi ligger med en høj pulsfrekvens over hele kampen, 2 halvleje af 45 minutter. Det vil sige, at vi skal kunne arbejde langvejt. Men hvis vi kigger, så er det også sådan, at vi har noget høj hastighed, og vi har noget sprint. Vi har nogle hovedstødsdueller osv., som gør, at vi også skal have nogle anaerob bidrag, sådan så vi kan levere noget energi hurtigt. Det kræver altså, at man kigger ligesom på sportsgrenen og ser, hvad er arbejdskravene, og hvad skal vi træne. Så for eksempel i fodbold skal vi træne begge energisystemer, det er aerob sportsgren, men med anaerobe bidrag. Cykling foregår i stabilt tempo og høj intensitet. Det vil sige, at vi skal primært træne aerobt, fordi vi har vores pulsbelastning høj. Det er aerobt, det foregår langvejt. Men der vil jo også være situationer på bjerget, for eksempel, hvor de angriber hinanden, og hvor man skal kunne accelerere hurtigt. Så derfor er cykling en aerob sportsgren, men det kan være en god idé også at kan levere noget energi anaerobt. Derfor er det altså vigtigt, at man undersøger, hvad skal man kunne i sportsgrenen, inden man finder ud af, hvad skal man træne. For det nytter ikke noget, ligesom hvis I går op til en matematikeksamen, at I så læser på dansk litteraturen. Så skal vi jo sjovt nok læse på matematikken. På samme måde her, hvis vi har en aerob sportsgren, så skal vi selvfølgelig træne aerob. I træningsprojektet, der er det primært jeres kondition, I skal forbedre, og derfor så er det bedste idé er ligesom at træne aerobt. Okay, så har vi lært tidligere på træningsplanlægning, at hvis vi gerne vil opnå den største og bedste forbedring, så er det træningsintensiteten, vi skal arbejde med, og vi skal arbejde med høj intensitet. For at arbejde med høj intensitet, så er det en god idé at bruge det, der hedder intervaltræning. Og intervaltræning, det er, hvor man holder pause undervejs, adskiller sig fra kontinuerlig træning. Kontinuerlig træning går ud på, at man løber med samme tempo hele tiden. Og det er den her pulskurve for eksempel viser, at det er det kontinuerlige træning, vi løber med samme tempo. Så kan I se, så kan vi få pulsen omkring de her 180, men vi kan ikke få den op omkring vores makspuls. Der er også, at kigger på specielt kort intervaltræning. Det er smart, fordi vi kan banke vores puls helt op og arbejde omkring vores maksimale puls, og derved kan vi få et større træningsudbytte. Pausen sikrer altså, at man kan holde en høj intensitet, men derudover er det vigtigt, at pausen ikke er for lang, fordi så kan vi ikke ligesom banke pulsen op igen. Hvis vi kigger på den lange intervaltræning, så arbejder vi stadig længere tid, end vi holder pause. For hvis vi holder pause for lang tid, så vil vores puls blive hernede, og så vil det ligesom være for krævende at skulle have den op igen. Derfor skal pauserne være kortere. Men hvis I kan se her lang intervaltræning, vi træner stadig højintenst, men vi træner ikke lige så højintenst, som hvis vi har kort intervaltræning. Derfor er det rigtig smart at træne kort intervaltræning, hvis man skal forbedre sin aerobe kondition. Jeg har givet nogle eksempler her på kontinuerlig og intervaltræning, og for det hele gælder jo, at man kan jo selvfølgelig godt presse en cykeltur op, så den bliver højintens. Man kan også cykle lavere tempo, så den bliver med lav intensitet. Lidt det samme gælder jo i forhold til, hvordan I holder jeres interval, og det afhænger også af, hvor meget I giver jer. Den her kan for eksempel godt laves høj intens, men det er nemmere at lave høj intensitet, hvis man har lidt længere pausetid, for så kan man bedre yde optimalt i ens arbejdstid. Her er eksempler på nogle korte intervaller, og det var jo det, der var mest effektivt, så prøv at tage udgangspunkt i nogle af de her og kigge dem igennem, sæt videoen på pause eventuelt. Her kan I se, der var den her, hvor den hed 2+1, altså 2 minutters arbejde og 1 minutters pause. Det er jo sådan, at en anaerob træning foregår også med intervaltræning, men der har vi et andet formål. For eksempel hvis vi laver hurtighedstræning, så skal vi yde 100% i 10 sekunder. Det kan være Usain Bolt, der løber den her sprint. Så skal han holde rigtig lang tids pause, sådan så han er sikker på, at han kan yde 100% igen ved sit næste løb, fordi ellers så træner han ikke hurtighed.
Derfor er pausen altså længere end arbejdstiden. Hvis vi træner hurtigheds-udholdenhedstræning, så er det sådan, at vi gerne vil nå at opleve lidt af den her syregrænse, så man føler ligesom ens ben bliver tunge, og man syrer lidt til. Så derfor så arbejder vi lidt mere i 1 til 1, eller vi har lidt længere pausetid, end vi har arbejdstid. Men sådan så vi stadig kan arbejde 100% næsten, eller tæt på max, så vi har høj intensitet. Men vi har en pause, der sikrer, at vi kan arbejde med høj intensitet hver gang. Det kunne fx være basketspillerne herovre, der spiller 1 mod 1. Og her er der også nogle eksempler på, hvordan I kan lave anaerob træning. Det er jo som sagt ikke det vigtigste, hvis I skal forbedre jeres kondition. Så ingen regel uden undtagelse, men som udgangspunkt kan I altid gå ud fra det, jeg har skrevet her. Altså arbejdstiden, når den var længere end vores pausetid, så er det aerob træning. Vi ønskede, at vores puls skulle falde en lille smule, så vi kunne yde maksimalt, men den måtte ikke falde for meget, så vi ikke kunne banke den op igen. Omvendt, hvis vores arbejdstid er kortere end pausetiden, så er det anaerob træning. Altså vi vil gerne kunne yde mere, hvorfor vi skal holde en længere pause, så vi kan yde, for eksempel i hurtighedstræning, yde maksimalt, og i hurtighedsudholdenhedstræning, så vi kan få den der syregrænse, fordi vi arbejder hårdt. Det er også det, jeg har skrevet hernede under, så I altid kan læse det igennem. Ja, det var det.